Benny Hansen, ja. Du har ikke mindre end tre funktioner, eller skal vi sige titler, i fugleskydningsselskabet. Du er næstformand, og du er skydeudvalgsformand, og så er du endelig næster. Ja, det er rigtigt. Og som du siger, du har slidt fire formænd op. Jeg kommer til at slide fire op i hvert fald, ja. For når Jørgen han går af næste år, nå, så må vi jo finde en ny. Er du så hård ved dem? Eller? Ja, det er jeg. Nå, det er du. De får ikke en chance. Der er nogen, der skal styre den. Men du har også en anden interessant sidebeskæftigelse. Undskyld, jeg bruger ordet sidebeskæftigelse. Jeg mener, jeg er fotograf? Ja, lige præcis. Og du har fotograferet de tilgængelige skiver. Ja. Og det er jo en rigtig god ting, alt den stund, at skiverne jo ikke lever evigt. Men så har man den dog. Nu bliver det restaureret, det ved jeg godt. Men hvad laver en skydeudvalgsformand? Det er sådan set et meget stort begreb. Det stammer lige, eller starter lige fra, at man skal sørge for smørbrød til drengene, når de skal ud og skyde. Det der bruger jeg meget tid på. Det er jo ansvarsfuldt. Ja, det er. For at lokke dem frem af busken, ja. Jo ikke. Så har jeg noget med optælling af patroner, pakning af patroner, skiver, der skal skydes, skrives numre på, så man ikke kan forbytte skiver. Og bringe våben frem og tilbage. Ja, vel ja. Og så er det, jeg kommer til et lille interessant spørgsmål. Du fører nogle skyttelister. Det gør jeg, ja. Og det er jo sådan, som vi har været inde på, at den, der skyder kronen ned, det er ikke ham, der bliver fuglekongen. Nej, det er det langt fra. Det er en anden. Det er... Er han tilfældigt udvalgt, eller er der noget specielt med de her lister? Det er der. Selvom mange tror, at det ikke er tilfælde. Men kongeskytten skyder brystpladen ned. Så har man så nogle lister, hvor man tæller frem 1, 2, 3, 4, 5 osv. Og der har jeg jo så en starttal, jeg begynder på hvert år. Og det starttal, det er jo det, der udgør starten på tallenes magi. Jeg har i min have ude i Gershøj en restes masse orkideer. Der er to af dem, som er sent blomstrende. Så lige dagen før vi afvikler skydningen, går jeg ned og tæller, hvor mange blomsterstande der er på den såkaldte gøgeurt. Og det er så tallet. Og det er jo tallets magi og tilfældighed, der afgør det hele. Sådan. Det var rart at få det sat på plads. Så ved vi, hvad der ligger bagved. Det er jo rigtigt. Det må jeg sige. Det er meget interessant. Ja. Det er det bestemt. Jeg ved ikke, hvad så min eventuelle efterfølger her om 3-4 år, hvad han vil starte med at tælle. Nej, det bliver så hans problem. Ja. Jeg overtog jo mit job som skydeudvalgsformand efter vores daværende, som havde en nødeplantage ude i Gøderup. Og jeg tror, han talte nødderne. Og så gik han ud fra en tal det. Sådan. Så det er helt frit for enhver skydeudvalgsformand. Det her jeg er glad for at høre. Jeg har nemlig hørt noget om, der blev talt om tallenes magi, så jeg tænkte, hvad er det, manden har gang i? Ja, men nu har vi så fået det at vide. Ja. Og det lyder jo meget sjovt. Og ellers er der sådan set ingen mystik i det. For det samme starttal bruges der til den første nedskydning, altså ringen. Ja. Og så kører vi frem, og så finder jeg ham, der skal have præmien. Sådan. Men skytten kan vi jo ikke lave om på. Nej, nej, det er klart. Så selve den, der bliver skyde konge, han har jo en masse forpligtelser. Ja, fuglekongen, mener jeg. Undskyld, fuglekongen, ja. Han har en masse forpligtelser. Han skal lave en skive, og han skal... Der er noget med gammel dansk, er der ikke? Der er, han giver en bitterdram om morgenen, når vi mødes her på museet, for at starte vores march. Men det er sådan set den eneste forpligtelse, han har over for selskabet. Så forventer bestyrelsen, og kommer det som oftest, en bedre middag og et besøg i hans hjem, så vi skal officielt kigge på hans bemalede skive og godkende hans valg af motiv. Ja, vel ja. Og det vil sige, at der er ikke helt frit slag til at male, hvad han vil? Officielt ikke, men uofficielt, så har jeg ikke været ude for, trods min mange år i bestyrelsen, at vi har afvist nogen. Det burde vi have gjort, men det har vi ikke. Okay, ja. Nu havde manden fået lavet alt det arbejde. Han har haft ulejlighed med at finde kunstnere og udføre det arbejde.
Og helt billigt er det vel heller ikke at få lavet sådan en? Det kan vi svinge fra. Ganske. Vi har jo nogen, der har gjort det selv, og de har nok ikke offeret så meget på det. Men en skive skal de indkøbe. Den koster 1200-1300 kroner, og så skal den males. Det kan koste alt fra 5, 10, 15, 20.000. Har jeg hørt om, at der er nogen, der har offeret så mange penge. Så det er jo sådan set det. Ja, og nu er vi, om jeg så må sige, vendt bøtten og begyndt at restaurere nogle af de gamle skiver. Og det er jo alt hæder og ære værd, for ellers så forgår de simpelthen. Det er jo altså også kostbart. Det er utrolig kostbart. Har I fået nogle sponsorer frem til det? Der er kommet rigtig mange. Og der er mange, der sponsorer en enkelt skive. Og jeg har da også selv fundet en frem, som jeg agter at sponsorere. Men der må gerne komme de større sponsorater ind. Ja, det vil jeg tro. Fra fonde eller lignende. Det vil jeg tro, for det er rigtig, rigtig dyrt. Noget af det. Alt afhængigt af skivens tilstand, selvfølgelig. Det er klart, men det er jo så Per Handberg, der især kan berette om det. For ja. Det er jo ham, der står for skivemand. Okay. Han var tidligere træmand, men nu er han blevet skivemand. Ja. Og så når skiven den er færdig og hængt op, så sørger du for, at den bliver fotograferet. Og det er jo dit erhverv. Ja, altså jeg tror, de fleste af de gamle skiver. Og når de nye kommer, så hjælper Henrik Brandt mig. Han tager også, så vi er flere om at fotografere dem i dag. Ja. Jo, men jeg siger tak for dit indlæg her. Ja, selv tak. Det var spændende at høre om, specielt hvordan man udvalgte fugle. Ja, jeg kunne fortælle mange historier. Ja. Men jeg vil gerne slå fast, at det er tilfældet, der afgør. Mange af vores skydebrødre, de tror selv, at det er bestemt. Man kan henvende sig til mig og sige, hør her, jeg vil gerne være fuglekongen. Det kan man ikke. For hvis der var svansigt, så havde jeg været fuglekongen for længst. Jeg vil nemlig meget gerne være det selv. Ja, vel, ja. Okay, det er i hvert fald et fair argument, ja, vil jeg sige. Det er svært at argumentere imod.